Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. Jeg vil lave sådan en dag i stalden med mig. Jeg fik ikke lige filmet min intro, da jeg var derhjemme, så den filmer jeg bare lige herude. Jeg har lige trykket hende ind, så jeg tænker, at jeg lige vil begynde at strile hende. Jeg har lige mine striler nu. Ja, de er så inde her i mit skab. Jeg har lige hentet mine striler nu, og nu skal jeg så til at strile. Jeg er færdig med at strile hende, og så lige om lidt går jeg ind og tager mit ridetøj på, og så sadler jeg hende op der bagefter. Jeg tager mit ridetøj på lige nu, men jeg tænker, at jeg vil tage det med ind i sadelrummet, fordi der er lidt bedre lys, så der er lidt bedre kan se, at jeg tager det på, så det gør jeg lige. Så jeg har lige kommet i tøjet, og jeg har lige hentet mine klokker, og jeg skal lige hente hovedtøj nu, så ja. Jeg ved ikke helt, om jeg filmer andet sådan lige nu. Det kan godt være, at jeg lige filmer, når jeg putter hovedtøj og sadler og sådan noget på. Men ellers så kommer der lige videoer af jer fødder, når jeg har filmet sådan med hovedtøj og sadel. Så nu har vi lige lagt sadel på, og så vil jeg putte hovedtøj og gjorde på nu. Nu putter vi lige hurtigt hovedtøj på. Så jeg har lige reddet okay, var ikke så mange videoer, men jeg ved ikke, om jeg rigtig har sådan andet at lave herude. Så jeg tror, jeg vil slutte videoen af her. Så vi ses i min næste video. Hej hej!